Der er en ældre herre, der skriver, at han vil gerne matches med en ung thai-pige. Det er ikke noget, man kan i vores system. Ja, måske skal vi overveje en dating-sektion. Jeg hedder Andreas, og jeg er co-founder af Ældreløn. Mit navn er Niklas, og jeg er også co-founder af Ældreløn. Jeg boede i en periode ved et plejehjem og kommer ned om morgenen og møder sig Andreas. Og jeg spørger, hvad laver du her? Og så fortæller han meget kort, jamen han er begyndt at matche sprogstuderende udlændinge med ældre mennesker, for at de kan lære dem dansk. Og bare den korte sætning var nok til, at det slog klik for mig. Jeg tænkte, det var godt nok smart. Det kildede i min mave. Ja, hej. Hej, er det Mona? Ja, det er det. Det, der er rigtig sjovt ved Ældreløn, synes jeg, det er, at det udfordrer nogle grundantagelser om to meget sådan, i medierne negativt italesat grupper, udlændinge og ældre. Udlændingene bliver fremstillet som småkriminelle, eller i hvert fald nogen, der skal have kontanthjælp alle sammen. Og de ældre bliver fremstillet ikke på samme måde negativt, men mere på sådan en, vi skal have ondt af dem, og de er også en byrde for samfundet. Og det vi finder ud af er bare, at udlændingene de vil gerne have job, de vil gerne lære dansk. De mangler bare de rette rammer for det. Og de ældre vil enormt gerne hjælpe og være til gavn. Vi tror på, at det er vigtigere for de ældre ikke at føle, at de modtager hjælpen, men at de giver den. Så vi prøver ligesom at vende relationen på hovedet. Både de ældre og udlændingene føler, at de giver noget, at de hjælper. Og det er det, der er ret nyt. Og det tror jeg egentlig måske er derfor, det ikke har eksisteret før, fordi man har været så optaget af at hjælpe de her to grupper, at man har glemt ligesom at give lidt ansvar videre og se dem som ressourcer. Ja, så må du sige stop. Så det er noget med bare at gå imod den retorik, der egentlig dominerer mediebilledet rigtig meget, og sige, vi tror godt på, at de her to grupper vil hinanden det bedste, og så facilitere det møde. Jeg har aldrig prøvet at græde af glæde over et arbejde, jeg har haft. Og det sidste halve år har jeg grædt 3 gange af glæde. Så det fortæller meget om, hvor excited og stolt jeg er af det, vi laver til daglig. Og det der med at simpelthen se de flygtninge, der kommer som en ressource, som gør, at de ældre i Danmark får et bedre liv, det er ret spændende, og jeg håber virkelig, at vi kan være med til at bidrage til, at den der kløft, som vi ser politisk manifesteret i hvert fald, at den bliver lidt mindre. Den størst voksende befolkningsgruppe de næste 40 år, det er 65+. Og så har vi udlændinge, der flytter til Danmark, eller folk, der skal lære dansk i Danmark, er en enormt stor gruppe, også i vækst de næste 40 år. Og i forvejen allerede nu står vi over for en samfundsudfordring, hvor man mangler varme hænder. Så man kan sige, hvis ikke man går ind og kigger på nogle synergier på tværs i samfundet, så vil den ældre gruppe, der allerede nu er en udfordring, blive en endnu større udfordring. Og i forhold til, at vi lever i et samfund, der bliver mere og mere multikulturelt og med færre og færre grænser og barrierer, så vil der også være en større og større gruppe af mennesker, der skal integreres. Og hvorfor så ikke kombinere de to grupper, der begge to er i vækst? Du finder ikke nogen bedre til at lære udlændinge dansk end en ældre. Ved at de mødes, så lærer den sprogstuderende hverdagsdansk fra den ældre, som taler rigsdansk, eller ofte mindre slang end millennials og den yngre generation. De har også en tendens til at gå mere op i traditioner, så når der er jul, bliver der virkelig dækket op med kravlenisser og så videre, så videre. Så det er en unik mulighed for den sprogstuderende i at få et indblik i kultur og traditioner. På den anden led kan man sige, at de ældre, der er noget fremmedfjendskhed, som de ældre måske får lidt hjælp til at få, nedtonet lidt. De får selskab, fordi en del ældre, de har meget alenetid. Udlændinge, de er de bedste til at besøge de her ældre, fordi at de kan give selv nogle ældre, der er låst i deres hjem og ikke kan komme ud af døren, muligheden for at lave frivilligt arbejde og få den glæde der. I vores kultur, der er det meget, de ældre er de langsomme, og hvad de er bare i vejen, og hvad byder de ind med. Men der ser vi, at lige så snart du kommer fra Sydeuropa, eller generelt andre lande end Nordeuropa, der er en helt anden tradition for, at man bor sammen med de ældre. Så den indstilling, der er for de sprogstuderende, vi arbejder med,
fra start er meget mere ydmyg og meget mere omfavnende over for de ældre. Og derfor er det sådan lidt win-win begge veje. Lige nu er vi i 7 kommuner, især rundt omkring København, men vi er begyndt dialog med kommuner på Fyn og kommuner i Jylland, og det er rigtig spændende for os, det der med at brede det ud. Så om 10 år, der skal ældreløn være en samfundsstandard. At det er et selvfølge, at ældre hjælper sprogstuderende udlændinge med at blive bedre integreret, og at samfundet ved, at man gør det, vil man også afhjælpe ensomhed eller potentiel ensomhed, og skabe glæde for en stor befolkningsgruppe. Jeg var skarp på sidste. Bum! Ja.